Ikke Vugge. Der er ikke mere. Ja, vi har så om ordstilling. Det første, det er ligefrem ordstilling. Typisk ved det er, at man sætter grundled for udslagsstedet, altså krydse for kryds før bolle. Så har vi et eksempel her. The mother loves her children. Der sætter vi kryds ved the mother, fordi at det er hende, der handler. Og hun elsker sine børn. Det er så udslagsstedet. Så har vi eksempel 2. Omvendt ordstilling. Det er spørgende hovedsætninger. Ja, det er så, hvor man bytter om på ordstillingen, hvor det er bolle før kryds. Vi har S og handball player, the best handball player, som ham, der gør noget. Ja. Og så har vi set, det er boff, jo. Omvendt ordstilling i andre tilfælde, det er, hvor man igen sætter bolle før kryds. Men typisk for omvendt ordstilling i andre tilfælde, det er, at man... hvad var det, man brugte der? Den kan ikke huske. Der er en nægtende del i sætningen. Der har vi nemlig never. Men hvis vi skal analysere den her, så er det igen, at vi har we som kryds. Og før det, der har vi så never. Der er ikke mere der. Så har vi ordstilling i nægtende bisætninger. Rigtig godt eksempel, hvor man skal huske, at man altid bruger do not i sætningen. Det skal så omformuleres til den tid, det nu er, om det er nutid eller datid. Vi har Rune, som siger noget, og han siger, at Finderup har ikke gode chancer på hans marked. Hvor meget? Jeg ved ikke lige, hvad skal jeg mere der? Det er bra. Er det fint, det der? Ja, det er bra. Hvad skal du understrege not? Dum. Ja, okay. Og så her har vi så ledet af do not, eller det nægtende i sætningen, ja. Er det det? Ja. Okay. Så har vi det der sidste. Tak. Lige måde så. Kæft, hvor du lækker, mand. Er der ikke? Der er ikke mere. Sådan. Ja, det er hvor der